Den amerikanske rapper Eminem har haft et alter ego, nemlig Slim Shady. Men nu har han slået ham ihjel. Ja. Det bekendtgjorde han i fredags, hvor han varslede et nyt album, der hedder The Death of Slim Shady. Og det her er jo en karakter, som er ret gammel. Den blev introduceret første gang i 1999, dengang Eminem udgav singlen My Name Is. Og det blev en kæmpe succes. Og hoppe i toppen af hitlisterne over hele verden, tror jeg. Der står en gæst her og smiler. Jeg tror, det er Eminem. Og så kom der jo flere numre på flere af Eminems albums, hvor Slim Shady igen fik lov til at optræde. Enden på Slim Shady betegner en form for milepæl, kan man vel godt sige, i Eminems karriere, men også i hele rapmusikken. Og til at fortælle om, hvem Slim Shady er, var, og ham, der står og smiler eller gjorde lige før, det er hiphop-historiker og foredragsholder og rapper Peter Trier Aagaard. Velkommen. Tusind tak. Inden vi dykker helt ned i det, så lad os lige prøve at høre, hvordan verden så blev introduceret her for Slim Shady den allerførste gang. My name is Hvordan opstod Slim Shady som sådan et fænomen? Eminem havde brug for en anden persona? Ja, det kan man sige, og det er jo spændende, at det her både er hans debutsingle, og så en, hvor han bruger et andet navn. Ja, det er jo skørt. Altså, det er virkelig sådan et dobbeltspil, næsten sådan Karen Blixen, er det Isaac Dinesen, er det hende selv, der skriver, hvem taler, alle sådan nogle ting. Og det er jo drønspændende for P1-lyttere, forestiller jeg mig. Men man skal tænke, at han ligesom har siddet og været en hardcore battle rapper. Han har haft svært ved at slå igennem. Han har prøvet at holde det så ægte og så hiphop-ægte, han overhovedet kunne. Han har valgt det her navn Eminem, som er en forkortelse for hans eget navn, Marshall Mathers. Og der er han sådan en til en sig selv. Det er måske ikke gået så godt i hans liv. Rygterne går så på, at han har siddet på toilettet og tænkt, jeg kunne godt tænke mig at have en ekstra personlighed, som kunne sige alle de ting, som jeg ikke kan stå inde for at sige, hvad vil folk sige, hvis jeg siger det her? Og så kan jeg jo bare sige, nej, men det var, der var fejret en ild i mig, der gik fanden i mig, jeg sagde det her. Og han sidder så og brygger på, hvad skal han hedde, hvad skal han hedde? Og pludselig så popper det ind i hovedet. Han er på det tidspunkt rimelig tynd, slim. Han synes også, han er sådan en lyssky, fordækt-agtig fyr, Slim Shady. Og så finder han sig ud af, ved at sidde på toilettet, rimeløs, Slim Shady, brain dead like Jim Brady. I'm an M80, you're little, like that Kim lady. Der er simpelthen så mange ting, der rimer på både den første, anden og tredje stavelse, at han vurderer, før han får skrevet ud, det her, det er et rigtig godt navn. Det bruger jeg som alter ego. Og wow. Karen sagde lige, det gik kloden rundt, men hvilken betydning, hvor stor var Slim Shady på det her tidspunkt? Altså, gennembruddet er i sig selv gigantisk, men gennembruddet er også et opgør med alt det, der sker på det tidspunkt. Jeg ved ikke, om nogle af de damer kan huske noget, der hed Spice Girls, Britney Spears, jo. Christina Aguilera. Det siger også et eller andet. Ja, der var simpelthen så meget både girl power, men der var egentlig også boy power. Der var NSYNC, der var Backstreet Boys. Der var sådan en god flødebollepop, som huserede på MTV. Og det var der mange, der ikke kunne nødvendigvis identificere sig med. Og der repræsenterede Eminem og Slim Shady-figuren sådan en slags hofnar, som turde sige, det der, det er fjollet. I'm trying to get my head straight. I can't figure out which Spice Girl I want to impregnate. Sådan nogle ting kunne han ligesom få lov til at sige på MTV, og der tror jeg, han fangede mange af seerne på en måde, som de var jo vant til at se Guns N' Roses og Metallica, og så lige pludselig så har der været hele den her tyggegummi-pop-revolution, og så minder Eminem og Slim Shady-figuren lidt om det, som folk godt kunne lide fra gamle dage. Og så tager han meget af hiphop-æstetikken med ind, hvor han jo bare tør være sej og udfordrer normerne og sige, at han er den fedeste i verden, og de andre max kan være nummer to. Men jeg forstår bare stadigvæk ikke, hvorfor kunne han ikke sige de samme ting som Eminem? Fordi han også samtidig, og det er lidt specielt, det kan jeg godt forstå, man skal forklare, han vil rigtig gerne bruge den her Eminem-figur, som når han er Eminem, og især når han siger, at han er Marshall Mathers, den er utrolig personlig for ham. Han har blandt andet lavet nogle numre, hvor han laver opgør med sit barns mor, men også med sin egen mor. Han laver et nummer, der hedder Cleaning Out My Closet, hvor han ligesom siger, I'm sorry, mama, men nu skal folk høre sandheden om, hvordan du via Münchhausen by proxy har ødelagt min barndom. Og der tror jeg, han har tænkt, det holder jeg for mig selv som Eminem-karakteren, der kan indeholde alt det. Men når jeg har lyst til at feste og flippe ud, og som jeg sagde før, slip fanden løs, så gør han det som den her Slim Shady-figur. Og vi er i slut 90'erne her, hvor Slim Shady altså bliver født, på så at sige, i 1999.
Var der noget i tiden, der gjorde, at der ikke var plads til, at han kunne sige de der ting råt for usødet som Eminem? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, det er den der personlighedsting, som han vil holde, holde linjerne helt rene. Ja, du står i radioen og laver sådan nogle linjer ud i luften, som er helt rene, men det er fuldstændig rigtigt. Altså, jeg tror, han har tænkt, det er spændende, og så er det bare et sjovt spil. Altså, det er jo altid sjovt, hvem siger hvad. Jeg ved ikke, om vi kan huske, vi havde en statsminister, som hed Lars Løkke. Han sagde også nogle gange ting som privat Lars. Altså, så kunne han sige nogle andre ting, synes han, end når han var statsminister, Lars. Og det er lidt det samme, han har kørende, at man kan have forskellige roller og tages til indtægt for forskellige ting, man siger. Ja. Og han har jo sagt nogle ting, som er homofobiske, han har sagt nogle ting, som er misogyne. Og på den måde, så er der kvindebevægelser og, hvad skal man sige, LGBT+-bevægelser, som er kommet efter ham. Og der må han jo, som kunstner før ham har gjort, ligesom sige, det her, det er min ret til inden for mit kunstneriske virke. Jeg er sur på kvinder, jeg er sur på mit barns mor, jeg er sur på min mor. Ud fra det, så får kvinderne en over nakken i min musik, og det er nok der, han har brug for sin alter ego. Som på samme måde i skønlitteraturen bliver det diskuteret, hvem der ligesom er afsender på et givent udsagn. Altså hver gang der kommer en eller anden form for virkelighedsberetning pakket ind i fiktion, så følger de der diskussioner jo nærmest altid det med. Det er stærkt. Autofiktionsfar Eminem. Ja, lige præcis. Det kan man godt sige. Men så tænker jeg bare på, så laver man et alter ego. Og så sker der jo det, som skete for Eminem, at det alter ego Slim Shady bliver større næsten. Fuldstændig. Altså, der er masser af sangene sælger mere end Eminems egne. Hvad gør man så? Altså, de sælger både mere end Eminems egne, og dem han jo rigtig gerne vil respekteres for. Han har lavet sådan store eposværker, Stan blandt andet, hvor der bliver sendt breve frem og tilbage, hvor man tænker, det der, det er jo stor, stor kunst. Hvorfor vil folk bare høre den der, hvor han siger, will the real Slim Shady please stand up? Og det har han, altså han har både ejet det, fordi det er jo fedt at være enormt kendt, men man kan også mærke i nogle af numrene, at det piner ham lidt. Rygterne går på, at når han afleverer et album, og især der i starten af nullerne, hvor de jo helst skulle sælge ikke bare 1 million eller 2 millioner, de skulle helst gå diamant, så de skulle faktisk helst sælge 10 millioner. Så kom Dr. Dre og sagde til ham, du bliver nødt til at lave et nyt af de der festlige Slim Shady numre. Hans pladeselskabschef Jeremiah Wien sagde, at du bliver nødt til at lave et nyt af de der festlige Slim Shady numre. Og det gjorde han så, men man kan høre mellem linjerne på nogle af dem, at det også piner ham lidt. Han siger på Without Me, som er sådan et af de mest ikoniske i forhold til, at nu har de trukket ham ind i studiet igen. It'll feel so empty without me. Der siger han faktisk på det, I've created a monster, because nobody wants to see Marshall no more. They want Shady, I'm chop liver. Jeg har skabt et monster. Folk vil ikke se Marshall mere. De vil se Slim Shady. Han er lige så varm som varm lever på steg. Det er bittersødt. Det er det jo. Altså, det er vel noget, man i et eller andet omfang kan sætte sig ind i. Det er, at man laver noget, som er så fedt, men så stikker det også af for en. Han spillede på Roskilde Festival, hans første danske koncert nogensinde i 2018, så jo en hel del år efter, at Slim Shady for alvor slog igennem. Hvordan er han blevet taget imod herhjemme i Danmark? Adskiller vores publikum, Eminem-publikum, sig på nogen måde fra det globale? Altså, jeg vil sige, at Eminem har et godt Eminem-publikum i Danmark. Altså, der er virkelig, han har gået direkte ind i folkesjælen her. Vi kendte ham en lille smule før alle andre, fordi DJ Noise, som stod i et af de her studier herude, spillede på P3, og han havde fået pladen nogle måneder før alle andre. Så han kunne spille for danskerne de her numre, hvor man tænkte, det her, det er jo noget af det vildeste, man har hørt fra en hvid battle rapper nogensinde lave. Det bliver kæmpe, kæmpe stort. Så vi var allerede forberedt, dengang det skulle komme. Der skete så det, at han skulle have spillet i, jeg tror faktisk, Lille Vega, allerede der i 99. Man må aflyse på grund af, og nu laver jeg citationstegn ud i luften, han måtte aflyse på grund af, at han havde ondt i halsen. Og det, kort efter så man ham på MTV Europe Awards og sådan noget, han har overhovedet ikke ondt i halsen, han var bare ved at fyre den af. Ja. Så på den måde, så stak det også af for ham, men han har været kær herhjemme, vi har godt kunne lide ham, og jeg tror, han repræsenterer altså noget, vi godt kan sætte os ind i. Nu nævnte jeg det med privat Lars før. Altså, vi har en følelse af, at selv dem, som er oppe på den høje, høje hest, kan vi egentlig godt lide. Nogle gange laver en fodfejl. Også tør hudflætte sig selv. Hans allerkendteste nummer, det med Lose Yourself fra 8 Mile soundtracket, er jo i virkeligheden også noget, hvor han går sin egen historie igennem og siger, jo, jeg kastede op af nervøsitet, dengang jeg prøvede at være verdens bedste rapper, men jeg blev det sgu også alligevel. Og på den måde, så tror jeg, vi elsker jo de der underdogs. Danskere kan langt bedre lide Anders And, end vi kan lide Mickey Mouse. Ja, ja. Altså, der skal være det der med, at vi eksploderer i vrede, hvis tingene ikke går vores vej. Men det er sgu også fedt, at det ikke bare er så Mickey Mouse-agtigt det. Men Peter Triergaard, nu har han så først opfundet Slim Shady, som viser at blive større end Eminem selv. Nu har han slået ham ihjel. Hvorfor har han så det nu?
Det vides jo ikke. Altså, han har gjort det ved at lave sådan en promovideo, en lille reklame for sig selv, hvor han siger, til sommer, der kommer der det her album, det kommer til at hedde The Death of Slim Shady. Og det kan jo både være sådan et fiktionelt værk, hvor han ligesom går det igennem. Det kan også være, at figuren simpelthen har udløbet sin tid. Altså, den har jo sagt nogle ekstremt grænseoverskridende ting. En af mine yndlingsting, det er, hver eneste gang en ny generation opdager Eminem, om det så er på Instagram eller nu senest på TikTok, hvor de siger, Gud, sagde han virkelig alle de der ting? Sagde han raping lesbians live på MTV? Ja, det gjorde han. Og han havde sådan en ironisk, komisk distance til det, hvor man prøvede at afsøge noget, som mit indtryk er, at humor og i det hele taget, hvad skal man sige, kunstneriske udtryk, har flyttet sig til, at det i højere grad er modtageren, som bestemmer, om noget er sjovt. Man går ligesom til modtagergruppen og siger, kan I affinde jer med det her udsagn? Og hvis man ikke kan det, så er det ikke gangbar møntfod mere. Og det har så ændret sig, og det kan jo gøre det noget svært for en mand på nu 51, Gud hjælpe mig. Og skulle se, hvordan verden navigerer. Så selvom nye generationer, eller når nye generationer, tager imod Eminem stadigvæk på internettet i forskellige afkrog, så er det altså ikke sådan, at det er tidsånden, der på en eller anden måde kvæler Slim Shady her, eller hvad tror du? Det kan jo sagtens være. Altså, mit indtryk er, at den unge generation virkelig godt kan lide Eminem for hans tekniske kunde. Han har lavet det her nummer Rap God, hvor han viser, at han stadigvæk kan rap godt. Og han rapper afsindig hurtigt, og det bliver han fætteret for. Men alle de punchlines, han lavede, der virker det som om, at humoren måske er lidt bedaget i det. Og han er jo en mand, som vi kan blive noget sted i os, der kommer op i alderen. Han er en mand, som aldrig siger undskyld for noget som helst. Så på den konto, så tror jeg hellere, at han vil, som siger, dø med skoene på, end han vil sige, Gud, det der, jeg sagde dengang, det var godt nok lidt overstreget. Men det hører heller ikke rigtigt til rappens ånd at sige undskyld, gør det vel? Altså, hvis man siger undskyld, så gør man måske som LOC og siger undskyld så. Og så på den konto, så er det nogle gange sådan en dobbelttydig undskyldning, hvor man tænker, har du så virkelig sagt undskyld, eller hvad? Ja, lige præcis. Gør du selv? Jeg undskylder stort set dagligt. Nå, jeg er jo selvom du er rapper. Ja. Og hip-hop-historiker. Korrekt. Tak, fordi du kom. Det var en fornøjelse. Peter Trier Aagaard. Undskyld. Hvis du